Den. Du er den dejligste, jeg har. Jamen, Tommy, Tommy, det er jo en af dine egen dejlige kærligheds- sange. Det er så svært at få det sagt. Alle de kønne. Hvad fanden bilder de sig ind? De kan da bare skrive deres eget lort, hvis de har så meget imod Tommy Seebach. Sko, tango, alle kar, og godt med garn i ty, hop, luk, hop, fang. Sindssygt flot. Helt ærligt, er hun ikke smuk? Jeg har en søn på to med store lyse krøller. For mig, som jeg husker tilbage på det, så var det bare det fedeste. Krøller.